alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en taste-test. Vi skal nemlig smage på tysk slik. Lad os bare komme i gang. Så den første ting, vi skal smage på, det er de her... Drage Mini. Jeg ved ikke, hvad det er. Åh, oh, nej. Er det ikke bare jelly bean? Vi tager sådan en rød. Okay, vi tager sådan en rød. 3, 2, 1. De smager faktisk fint op. De er faktisk okay. Okay, nu tager vi en blå. Skal vi tager en blå. Vi tager en blå nu. 3, 2, 1. Ej, den er sur. Okay. Ej, den er ikke ej. Så god. Jeg tror, jeg giver den fra 1 til 5, så giver den nok 3. Jeg giver den også 3. Jeg giver den også 3. Videre til næste ting. Okay, det næste, vi skal smage, er sådan nogle her mawam. Det er sådan nogle, jeg plejer at få til tandlægen. Tandlægen? Ja. Det gør jeg ikke. Okay, 3, 2, 1. Det smager bare sådan af karameller. Frugt karameller. Det smager godt. Hvilket det også er. 5 ud af 5. Videre til næste ting. Næste ting er de her nuts og frugt. Og jeg kan desværre ikke tage dem, fordi at jeg ikke kan tåle dem. Okay, vi tager sådan en her. Den ser lidt underlig ud. Og den har en mærkelig konsistens. Det lugtede lidt. Okay, det giver en 3'er. Ja. Jeg giver en 2. Det er sådan næste. Så den næste, det er sådan candy. Candy canes. Men der er jo tape på. Mikkel. Tak. Vi får lidt assistance her. Ej, den er stor på sin plads. Men der er plads. Okay, så tager jeg den her. 3, 2, 1. Jeg synes, de er sådan lidt stærke. De smager ikke så godt. Nej. Altså, jeg tror, jeg giver den. Der lyder 5, for jeg synes virkelig, den er dårlig. Ej, det smager bare den, sådan normalt. Den smager ikke noget. Jeg giver den 0 ud af 5. 4,5 ud af 5. Jeg giver den 4. Nå, lad os komme videre til den næste ting, som er... Det gik i stykker. Polly. X. Og så står der glad påsk. Det må være et eller andet tysk. Okay, vi skal først. Ja, vi tager en det er sådan noget hvidt, et eller andet hvidt sådan noget skum indeni. Jeg smager sådan noget. Lad os lige prøve en gul. Jeg har sådan en anden smag. Det smager sådan citron, blandet med den ananas. Med banan. Hvad giver vi dem, piger? Jeg giver dem 1. Jeg kan ikke lide dem. Det smager mærkeligt. Jeg giver dem 2 ud af 10. Nej, 2 ud af 5 hedder det. Ja. 2 ud af 5. 1. Og jeg tror, jeg giver dem 2 ud af 5. Videre til næste ting. De næste det ting, er det er... Polly. Polly World. Polly World. Ej, vi skal smage sådan en lille mini burger. Vi smager en burger. De er mega søde. Det ligner lidt en Big Mac. Okay, lad os bare tage det hele. Jeg kan ikke lide Big Mac. Jeg kan ikke få den op. Ej, der skal jeg hjælpe dig. 3, 2, 1. Det er bare de burger, vi plejer at få. Det er bare sådan noget sådan... Vingummi og skum. Ja. Jeg giver den nok 5 ud af 10. Jeg giver den 4 ud af 10, for det smager bare vingummi. Ja, yeah. 4. Ja. Det er næsten sådan nogle orme. Sådan nogle her. Dem elsker jeg, tror jeg. Den tror jeg i hvert fald. Det er surt. Kan vi kaste den her? Vi tager en gulerod. Ej, lige lidt. 3, 2, 1. De er sådan lidt sure. Og de er sådan dejligt sure. Jeg giver 5 ud af 5. Nej! Ja, kan vi ikke lige skubbe dem? Okay, så næste det er sådan nogle her... Karameller. Karameller til. Jeg fik det. Jeg kan ikke lige udtale det. Nej, men min far... Værter. Det er sådan en guld ting. Så lad os lige prøve at tage den her lige. Jeg skal lige... 3, 2, 1. 5 ud af 5 giver jeg den. Videre til næste ting. Så den næste det er ikke sådan nogen. Jeg tænker, det er en anden tysk. Vi skal lige se det der. Nej, jeg får kun alle ud, Luca. Luca. Hvad? Åh, det lugter. Okay, hvad for en skal jeg tage? Vi tager sådan en her. Rød. 3. Sådan noget jelly nu. Ej, det kan jeg altså ikke lide. Ej. Hvad lyder af 10, vi er nok givet den? Er vi den? 1 ud af 10. Jeg giver den 0 ud af 10. Jeg giver den 1. Det var lidt for den er bare lidt mærkelig. Videre til næste ting. Videre til næste ting. Nå,
Det næste, det er sådan nogle catchers. Catches. Og jeg ved, man også kan få dem ned i Rema 1000. Potter. Jeg ved ikke, jeg kan ikke lige lade kys. 3, 2, 1. Au. Au. Du må ikke rejse fanden. 0 ud af 10. 0 ud af 1. Nej, 0 ud af 5. Minus 5. 0 ud af... Og vi har én ting tilbage. Det er endnu sådan en mix. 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 Åh, her. Jeg fandt Rakers. Mix hvad? Skal man lige sådan her. Hvad tager vi? Vi tager en kringle. Den ved jeg i hvert fald også, der er i sådan en ting. Smager bare som saltstænger. Ja. Okay, nu smager vi sådan en her. Det smager ikke noget. Det er bare sådan noget blødt kis noget. Okay, den her vil jeg nok give. Altså, jeg vil nok give kringlerne sådan det her. Jeg skal lige have en. To. Nej, 3 ud af 10. Og de andre venner gør sådan 1 ud af 10, fordi smagte ikke så meget. Jeg giver bare den her 3 ud af 10. Jeg giver hele pakken 3. Okay, den vi synes, der var værst, det var nok de her vejnegums, et eller andet. De var lidt for jelly-agtige. Ja. Og den vi synes var bedst, det var de her orme. Som hudorme. Trolde. Ja, trolde. Saure. Blå. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Hvis I ikke allerede har været inde og se vores Tyskland-vlog, så synes jeg helt sikkert, at I skal gå ind og se den. Den er heroppe et eller andet sted. Husk at like og subscribe.